Fopso Malan. Bună ziua la toată lumea, ce faceți? Noi am invitat la parc. Vă invităm și pe voi. Line? Hvor skal vi hen? Hvor vej skal vi? Skal den vej? Vi skal prøve den gule. Mor må godt filme. Må du filme, mens du kører den der gule der? Ja. Den der båd der, den der gule en. Ja, ja. Men der er ikke ret mange mennesker, hva'? Nej, det er fordi, der er trængte det her, ikke? Der er ikke ret mange mennesker. Fopso Malan, Fopso Malan. Man skal ikke sidde ned med det der. Hvad? Den er den sådan en fik mig i Ditte fra. Sådan en der. Se den der. Ja, bobler. Ja, Boble, den er boble. faktisk dårlig. Og det er god. Jo, men jeg kom. Jo, den er god. Sløslejs, Når man tykker på de der vafler, så er der jo de der kugler. Det er bare lavet tykt. Der kommer tog. Hold. Hold. Men at have sine børn hen i... Skal vi lige vente til toget? Ja. Du kan godt gå. Vine, treno, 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 treno. Prøv at se det her. Hvad? Ej, det er så mærkeligt. Det er bare lidt mærkeligt noget. Han gør det ikke så tæt på. Der er tom, hva'? Der er ikke bange for noget. Nej, det er det ikke. Det er kun godt, så du skal ikke så meget i kø. Nej. Kan du ikke prøve at røre det, jo? Så skal du blive også. Hvor skal vi hen nu? Har I Og nok den gul der. Din gul? næsten Du ved godt, den der må højtaler? dreje rundt. Den der? Ja. Så får vi vente til de sidder vandet derude. Visse vi dem, visse vi dem, visse vi dem. Hoppa! Hoppa! Skal vi gå videre? Vi går videre, Lene. Kom. Lene, gå frem. Vend dig om. Nej, prøv at sige så flot billeder, det den. Hvad? Det er meget nemmere at lære. Jeg vil da hellere gøre det nu. Ja. La la. Jeg kom herover. Jeg vil lige spille lidt tilbage i sådan en film. Det der så jeg sådan der. Det var ikke. Men mor, hvis du må ikke... Aoleu, cine l-a dat pe asta ce e pick up? tage telefonen med, så kan I lige gemme den. Nej, jeg skal ikke have telefon med. Så er det ikke sjovt. Hvorfor ser alle båden lige sidder ligger i række der? Far, kan jeg ikke være her? Det er mig, der... Prøv at se her. Svaret. Det var lige der. Klovn. Stor skilt der. Flagermus. Ja, hvor er den? Det er sådan, I ser sådan et flagermus. Klovnhus. Inger.
Jeg skal ikke derovre. Vent, men du kan godt zoome ind. Jeg skal ikke zoome ind. Jamen, hvis du gerne have de skeletter at se på tingene, Jamen det kan det se, Lena. Det er så fint, det der. så skulle det være lettere. Det er kun lavet import person, det kommer i dag. Very important person. Men de har de også regnet her, kan I se? Er det her et venstre? Ja. Så skal vi dreje til venstre. Så skal vi gå lidt. Der er ikke langt. Det vil jeg godt. Vent lidt, jeg går først. Jeg går først. Når de kommer. De kommer allerede. Nej, Boris, vi har prøvet den helt alene. Der er Boris, der er ingen kø. Nej, Boris, vi har prøvet den Shit, that's when we alene. started. Lena, sprit finger. Så skal vi igen. Et tryk er nok skud. Vi er heldige. Det er dejligt her. Lena. Husk 5. Vi er 3. Du kan godt tage den pose med, så kan du pakke ind i min trøje, hvis der er noget vand. Jamen, jeg har tasken. Vi er 4 personer. Bare gå hen til den næste her. Kom. Så er det den næste. Ja. Det ligger lige. Og vi kan have en pause. Ja, jeg skal nok holde pause, men ikke lige nu. Jeg lægger min telefon i tasken. Ja. Jeg lægger her i min. Ja, det tager bare det der.